Jeg har brug for at få min lyd med op. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har så lav lyd lige nu. Det er første gang, jeg spiller den her med en save device. Åh nej. No way! What? Jeg klarede det! What? What the fuck? What? Nej, jeg havde ikke min metal open! Min metal! Du var lige gået tilbage til den!